forskere har brug for et job. Hvis du har arbejde til mig, så tag og stop. For her har du en person, som tænker ud af boksen. Slipper vanvittigt løs, men som stadig er voksen. Hvis det er noget du kan bruge, så lyt med en gang. Jeg er god til at få nye idéer, og prøver hele tiden på at få nogle flere. Jeg laver oplevelser, der inspirerer. Nogle siger, at jeg innoverer, men jeg selv siger bare, at jeg er vild med at lære. Jeg finder bare en ved at improvisere, og at jeg elsker at spille på mit klaver. Hvis du har brug for en venlig person, som du kan stole langt mere på en nålezone. Ja, hvis du står og skal bruge nogen, så giv et kald fra kommandobroen. Hvis du har arbejde, kan vi snakke lidt sammen. Send mig en brev du, eller et telegram. Hvis du ikke har nogen arbejde, kan du stadig være sød. Del min sang, så jeg ikke skal lide mere nød. Del min sang, så jeg ikke skal lide mere nød. Del min sang, så jeg ikke skal lide mere nød. Oscar Gilbert. Skriv til mig, eller ring til mig, eller del sangen, altså. Gør et eller andet. Tusind tak.